Nu står vi her igen. Bilka. Det er Odense, det her. Ikke tage fejl af os. Vi skal have noget... Vi skal prøve noget. Vi skal prøve noget. Vi skal lave ballade. Ja. Du skal prøve noget tøj. Ja. Hvad synes du? Jeg synes, det passer godt. Vi skal have lavet noget... noget VS Go Girl. Synes du ikke, det er noget det, godt der? Jeg har faktisk godt tøj, det her. Den er jo også rimelig... det er sådan... Vi prøver lige nu noget andet. Okay. Vi skal... Hvad skal vi? Vi vil smykker. Og der er øring. Skal jeg ikke købe sådan en guldchain, sådan jeg ligner sådan en rapper gangster? Så du ikke alle havde en faktisk, den var ret flot. Det kan det være til dine nøgler. Noget, der den her er fint til mig. Nej, den er for... Det er de fede. Okay. Jeg har forstået sådan rigtig piger. Jeg vil også gerne have en. Jeg vil have en gullig gris. Vi skal have fundet et outfit, Alex. Ja. Skal det være en dame eller et drenge? Ja, det ved jeg ikke. Så vi kan bare sige drenge. Find nu op i mændene. Du skal ligne Mikkel. Altså en bunderøv. Nej, undskyld Mikkel. Vi skal altid nævne Mikkel i bilen. Okay, skal jeg sådan her? Skal det din nye Balenciaga, jakke, er det ikke? Det skulle sgu da... Det er nye Balenciaga. Nu kigger vi på... Kappa. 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 Og der er Skechers. Sådan en snik, snit, nissen. Hvad hedder det her mark nu? Skechers. Skechers. Dem der følger med på TikTok, ikke? Ja. Nu skriver jeg... Prøv at se. Jeg lagde den her op for en time siden. Det er en time siden fra status nu. Og den har 7.000 visninger. Du skal jo kigge derovre. Nå ja. Hej med jer. Hvad? Har I prøvet den nye Coca-Cola Light Taste? Fordi vi vil gerne prøve den for jer, hvis det er. Vi prøver den for jer, venner. Okay. Vi går lige over til læskedrik. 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 Ej, der er ikke noget fedt læste. Drik. Læske... Ej, ikke smøbning. Vi skal ikke have det der. Er du en hund? Jeg vil godt have den her. Jeg vil gerne have den her. Er vi egentlig en kos grønter? Altså... Jeg giver dig en udfordring, Alex. Hvad? Jeg giver dig en udfordring. Skal jeg spise sådan en der? Mm. Giv mig et stykke. Hvilken en skal du være, måske? Ikke sådan en stor en. Okay. Nej. Så tager vi bare sådan en her. Nej, sådan en. Sådan. Jeg giver også så giv mig den. Ew. Ew. Det smager godt. Den smager ligesom... Nej, det er rigtig klamt, det der. Hvad for noget? Eller, vi tager herud for at få en review af en light taste. Du må ikke drikke af den. Du skal drikke af den fra et glas. Jeg må gøre, hvad jeg vil. Nej. Du gør det bare ikke. Ej. Ej, nu skal vi hen til iPhone. Ja, vi skal lige hen og... Så vi skal prank dem. Vi skal sætte os billeder af os op på den. Tag et billede og sæt os som baggrund. Så pranker vi. Det er os. Det er han på Odense. Ja. Odense Bilkær og Finders. Ja, Finders. Hvornår tror du, vi bliver smidt ud? Måske om en time. Nej, så vigtig er vi heller ikke. Vi laver heller ikke så meget ballade igen. Din lille lort, du kan ikke bare... Hvad laver du? Gør du det ved alle? Nej, det er bare den nye baggrund her på Kikker. Hvordan slukker man? Det var slet ikke akavet. Hvad var det, der var akavet? Jeg kiggede ikke. Jeg kan ikke... Nu går jeg. Nu går vi.
Så når han siger, at nu går jeg, så er det også meningen, at jeg skal gå med. Nu har vi en kvittering. Jeg vil have kvittering. Okay. Vi er sgu da ude af kontrol. Nu har vi kvittering. Ja, så right det er here. Right here. Hvor mange kalorier tror du, der var i den der hundekims? Er du seriøs? Det er sjovt at lave YouTube i bilen. Kom nu, let me taste. Ej, det ser sådan lidt creepy ud. I'll eat you. Kan man ikke sådan... Det tænker jeg. Vi skal bedømme den her cola, som jeg har købt... drukket af. Ja. Den der light taste, som alle snakker om. Mm-hmm. Eller hvad de kalder den. Prøv at høre lyden bare, ikke? Man tænker bare, wow, Coca-Cola light taste. Det er det, man tænker. Men kan det slå Pepsi Max? Eller Zero? Det smager i hvert fald af light taste. Er det lidt light taste i hvert fald? Det smager lidt ligesom Zero. Bare lidt mere light taste-agtigt. Det er det mening? Mm-hmm. Jeg hvis den er på tilbud, så kan jeg helt klart købe den. Men hvis den koster 20 kroner, så havde jeg taget en Pepsi Max i stedet for. Så hvis den koster 12 kroner, så køb den måske i stedet for en Pepsi Max. Men hvis Pepsi Max koster 12, så havde jeg taget Pepsi Max. Tak for denne gang. Og hvis I kunne tænke jer at se mere med de skøre, så tryk på subscribe. Eller et eller andet. Tryk subscribe og like. Hvis I ikke følger med, så følg med på TikTok og på Instagram. Ja, så må jeg have det rigtig godt. Mm. Køn. Ja, følg vores Insta og TikTok, og hvis I ikke gør det, så gider vi... Ej, jeg kan faktisk ikke lide at være herinde. Nej, vi går. Hej. Det er uhyggeligt.